Det er i dag den 8. december, og bag min låge i dag har jeg valgt vores handsåbe. Den er aloe vera baseret. Der er agurk og citronolie, der er olivenolie, og alt sammen plejer. I dag vasker vi jo hænder rigtig mange gange, og det er vigtigt, at vi passer på og plejer. Den her, den går ind og blødgør og genfugter vores hud. Der er til ca. 2.000 pump i den her, og det er ikke ret meget, man skal bruge nogle gange, så er det faktisk bare et halvt pump. Det er rigeligt til en håndvask. Et lille fif, det er, hvis man har børn, så sæt en elastik ned under, så får man kun et halvt pump. Den er rigtig meget plejet. Jeg bruger den faktisk også nogle gange som make-up fjerner. Benen er så mild og plejende, så have en rigtig dejlig 8. december. Og vi ses i morgen.